Welcome sa third part ng aking Bakan vlog. At the same time, announcing the raffle draw and the giving out of awards to my loyal subscribers. Ayan, pumasok na sila. Kakahiya naman pumasok din ako doon. Ang dami ng mga bata. Yes. Ayan, ang dami ng mga bata. It's choose time. So, magkakaroon ka ng parapod sa October 4. Did you start? Yeah. Jeg forstod ikke, hvad skovtrolden sagde, men lidt efter, så forstod jeg godt, hvad skovtrolden sagde. Det vil sige, han lærte mig en lejesang. Okay. Look at this. So popcorn na also available. Yes, Mickey. Oh, Mickey. Yeah. No, just shawarma first. Also, they come right there. Okay, oh, cotton candy. Floppy. Og tag den væk fra hovedet. Hvad? Nej, jeg kan ikke gå baglæns for fanden. Sådan her, det var godt. Og så ned for hovedet. Tag den ned til den der, Linda. Tag den ned til den der. Så op igen, og op igen. Sådan her. Ayan, paalis na kami. Hindi ko pa maubos-ubos. Eh, bawal akong kumain sa loob ng sasakyan. Kaya ayan, talagang binibilisan ko.
Yan, para maubos na. Bawal, bawal. Ako daw ako kumain dito sa loob ng sasakyan. Kailangan tapusin ko na to. Fantastiske rørende sms'er. Og det er bare i sms-indbakken, Frederik Gatsviller. Du har jo været afsted. Altså, jeg ved ikke, hvor mange forskellige steder, hvor man kan fejre noget ferie. Og du har mødt altså, lige så mange forskellige mennesker, som vi har fået sms'er, tænker jeg. Ja, det har jeg. Og det har været på ferie med danskere i alle afskygninger. Og det har simpelthen bare været en fornøjelse, må jeg sige, at være ude og se, så glade mennesker er, og så meget de hygger sig, og hvor meget, må man jo så også bare sige, man har trodset vejret i de her sidste 2 uger her. Nu er det blevet godt her i den sidste halvdel af den her uge. Suko na ako. Der er dansk optimisme derude og spore, og den har i den grad... Suko na talaga ako. Yan, kaya sabi niya, di tapon mo na kung di mo maubos. Ja. Så foran skraldespanden, Dirk. Skal vi ikke kigge på mig? Ja. Sådan, ja. Ja, kig på mig og smil. Det var godt. Ko, ayan, may tawag kaming ipot.